jeg synes er så lækker, det er den enorme hvide vinkel, der er på. Ja. Altså. Du kan se, hvor det står. Så gik der fjand. Ja, der skal vi lige have til morgen. Den bevæger sig ligesom du gør. Prøv at se en lille. Du skal ikke have med at se dem der, de er bunden. De kan ikke få hængeren der til. Det var til dig. Det der er et lille et der. Får du ikke det til den lille gæld? Den her, den står og spiser her.